Sådan her tilbereder og serverer du vores nytårsmenu deluxe fra Wagyu Pusher i år. Forretten består af en Wagyu Carpaccio, 80 grams fuldblods Wagyu per person. Man får dem altså i sådan en kuvert, hvor der er 2 i ad gangen. Og så ser den altså sådan her ud. Og der gør du faktisk bare sådan her. Super nemt. Så langt, så godt. Med til retten, der følger der fantastisk tilsmagt trøffelmayo og lidt frisk revet parmesan. Presser bare en lille smule på toppen af. Sådan der. Parmesanost. Og så er det nu, at du kan få lov til at freestyle fuldstændig, som det passer dig. Men jeg tror, mit endelige bud, hvis jeg virkelig skulle lave den nem og lækker, ville være en håndfuld ristede pistachienødder og lidt basilikum. Sådan her ser forretten altså ud, og nu skal jeg vise jer, hvordan vi laver hovedretten. Og nu er vi nået til hovedretten på deluxe-menuen. Den består altså af vores trøffelflødekartofler, vores dejlige Wagyu glaze og ikke mindst vores store, saftige 300 grams ribeye fra Australien, australsk Wagyu MBS 6-7. Flødekartoflerne, de skal have sådan cirka en halv times tid på 220 grader varm luft, eventuelt med en lille smule ost på for at gratinere det. Sådan ser de helt perfekte flødekartofler altså ud. Bøfferne, de har ligget på køkkenbordet en halv times tid og lige blevet stuetemperatur. Jeg har været nede og købe noget rosmarin og noget hvidløg, som du også med fordel kan have, hvis du ikke allerede har det stående derhjemme. Starter vi her. Cirka 2 minutter på hver side, så vender vi den, fortsætter høj varme, så smider vi stegefedt, hvidløg og lidt rosmarin på, og så spuner vi den altså sådan for masser af kærlighed. Og så lige blødt, drejer lidt rundt kort, smider vi rosmarin og et halvt hvidløg ned, og så er det tid til at vende. Og så en god skefuld stegefedt eller smør. Og nu begynder vi stille og roligt til det panden en lille smule, og så kører vi fedt over. Og nu lader vi den hvile i 7-8 minutter. Sådan her. Der er varmet sovs og lavet flødekartofler, så det stiller vi lige til side. Og nu skal vi til at skære vores bøf. Skal vi lige prøve en gang her. Voilà, så er hovedretten altså serveret. Så er vi nået til aftens dessert. Den er så dejlig, nem og bekvem. Den kommer nemlig bare sådan her. Og den er bestående af en pisket pistache mascarponecreme, noget pistacheknas i bunden og så et lag chokolade på toppen. Men det eneste, du skal gøre her, det er simpelthen bare at knappe låget af, og så er der serveret. Og så håber jeg, at du får et helt fantastisk nytår. Tak fra Wagyu Pusher.